Og har du det der åben, Axel, inden du optager med det der, hvordan vi gør det der andet? Nej. Take it jeg vegan. Aner ikke, hvordan man gør det, Peter. Take it vegan. Det vidste du sidste gang. Jamen, hvad for noget? Hvad for noget? Det der, hvordan vi fik lava fra Nether til vores... Jamen, er det ikke bare at smide endnu en ender chest? Altså, vi skal have to ender chest, en her og en der, og så skal vi jo bare... Så når det jo kommer ind i den ene, så kommer det jo også ind i den her. Og så er det jo så bare, at den så det nu, ind, ja. Så vil det jo blive flyttet over. Så vi skal have nogle ender chest. Så hvad hvis med, at vi, Axel, vi starter i Nether med at finde ud af at lave en pumpemaskine, der tager lava, og så smider det ind i enderkisten. Jamen lad os gøre det, jeg har en enderkiste. Jeg så en YouTuber, der havde sådan et langt rør, og så blev fyldt op med lava. Ja, men det skal så hen i en maskine, hvor at lavaen bliver puttet på i en spand. Som så og det gør vi også i Nether. Det kan den også gøre i Nether. Ja, men hvad hedder det? Jeg tror, at de her rør skulle vi ikke bruge, vel? De virker ikke. Det går i hvert fald. Det her, det er faktisk nogle avancerede rør, der er meget bedre end standard. Jeg tror, der er en bokker nede på så meget lys der. Ja, der er faktisk ikke meget lys. Der er blevet dag. Hvad sker det der? Hvor hernede? Jeg har det bare som normalt. Okay. Jamen, der er helt vildt gang i den her. Vi skal nok starte for Crowiesne. Jeg skal stadigvæk bruge tons. Jo, jeg har noget lava på mig, så kan jeg finde noget mere lava. Okay, du starter bare, når du er klar. Ja, Crowiesne her. Nej, optagelsen. Det har jeg allerede gjort, Peter. Åh, okay. Listen! Hvad hedder det? Den der mangler lava? Eller hvad du vil bruge til at brænde med den? Ja, men jeg skal nok ordne det her Crowiesne. Peter, du får lige spændende, så. Yep. Nej, det skal jeg jo bruge. Kom her. Kom her, rådne bøf. Du kan gen bruges jo. Bøf, kom her. Okay, så her kommer det over, og så... Ja, Peter. Alt jern, det ryger igennem den blå. Ned den her kiste, hvor det så bliver skudt afsted. Jeg bare lige finde ud. Okay, den der det kan laves færdig. Okay, jeg går på jagt. Systemet fungerer stadigvæk faktisk. Det mangler bare nogle rør. Hvor er det endnu portalen nu er henne? Jeg snakker med den der, så du bare gør med os. Jeg har nogle rør, vil du have dem? Nej, jeg vil ikke have nogle rør. Nå. Okay, men... Ois! Peter, hvor var du henne? Jamen jeg er nødt til at finde lava, jeg er lige i gang med at få vores maskine til at virke. Det var sgu da rigtigt, det var jo her vores centerportal var. Eller det var... Nå! Rådet, det blev jo igennem, vores skarpt hernede. Nej, ja! Jeg kan ikke se problemet! Jamen, altså, jeg skulle bare lige finde det. Ej, hvor var det altså... Det var bare sådan lidt... Bare der, hvor vi sådan lige stille... Peter? Ja? Vi bygger altså igennem vores tunnel... Fad. Fuck it. Okay, jeg er også indian, så det første vi gør, det er vel egentlig, og hvis Jeppe... Hvordan hvis du besætter sit, er det ikke hjemme? Nej, inden. Der var et waypoint. Kan man lave et waypoint her egentlig? Var det hjemme? Jeg lavede waypoints over det hele. Hvor var det henne? Hvad var det for en knap? Ja, det skal være sort, fordi det er home. Er I nede ved portalen, før jeg kommer nu? Jamen, vi er faktisk gået igennem, men hvis Peter, hvis du nu går op til den anden ender chest, ikke? Aha. Og så har du sådan en maskine, der kan suge ud? Lave en redstone torch og et wooden transport pipe. Det er dem, der kan suge. Redstone torch? Nej, en redstone engine og en, hvad hedder det, wooden transport pipe. Og så gør sådan, så at tingene bliver suget ud af, hvad hedder det, af enderchesten, når jeg nu putter noget i det herinde. Ja, to sekunder. Jeg skal lige lave en af de der første omgang. Kan vi lige starte med at se, om det virker? Bare vil jeg se, at gå ind og give kisten, når vi kommer ud. Ja, prøv at tjekke kisten om jeg ligger noget redstone i kisten. Jamen, det er jo... Det gør det. Jo, det gør det. Fint. Det gør det. 7 stykker. Op, 7 stykker. Vi skal også have sådan en world, hvad hedder det? Ja, så kan du få det her, Axel. Værsgo. World Anger, som gør, at den her del af verden hele tiden er... Ja. Ja. W. Nå, men jeg laver lige sådan en... Redstone Engine! Kom du her med noget? Det er så ikke et World Anger, hvad hedder det så? Jeg tror, det gør. Det gør det altså, når man går ind og søger på... Jeg kunne bare ikke finde den.
W-O-L-D. Åh, nej, jeg må lige sprunge 64 af dem. Du skal slå det der, hvad? Du skal lige slå det fra, hva'? Du skal slå det til recipe mode i stedet for. Ej, er det rigtigt? Ja. Tak. Så ved jeg sgu også med det. For helvede, John. Jamen, helt ærligt, mand. Jeg er jo ikke idiot, mand. Seriøst? Nå, nej. Men det er et trækspørgsmål, John. Ja. Hvor fanden var det? Nå, det er derfor, det skulle være herovre. Hvor er det en af hver ting? Jeg kan høre en gæst. Vær over med mig, gnast. Har vi seriøst ikke noget iron? Jo, der. Du skal kopiere en, hvis det er, vi har en, ikke? Jamen, det havde vi. Masser end det, så det var det. Der med at gå op ad trapper er helt forfærdeligt med en jetpack på, og det er sindssygt. Det var sådan noget. Er det helt perfekt? Det var en forkert, det var et forkert blok, jeg hakkede. Kæft, hvor er det godt, vi kommer i gang med TechKit igen, skal jeg lige, synes jeg lige. Eller er det kun mig, der har det sådan? Nej, ja, det er fedt nok. Vi skal bare, jeg kan bare... Hvad havde du lavet den der? Jeg er i gang, Axel! You're about working to flow, you know. Hvorfor falder det hele ned i dag? Om det er bygget på en dag! Eller gjorde det? Hører de polakker til at gøre det? Hvis de er polakker, så... Jeg har sådan et brass ingot, jeg aner ikke, hvad det er. Jeg putter det i en kiste. Og vi har faktisk nogle redstone engines her, Peter. Hvad har vi? Nogle redstone engines. Jeg har lige bygget en nu. Nå, så det er gerne tilbage. Det er faktisk meget Hvor vil du have den siddende henne? På siden af den? Nej, hey, nej, den skal sidde på... Vi skal også have en redstone torch. Og det kan jeg lige hurtigt gå op og lave, men hvor vil du have, den skal sidde? Ind på den anden side af væggen her? Ja. Jeg har fundet en de der towers. Hvordan er det, jeg får den til at vende den rigtige vej? Det vil jeg gøre. Nej, det er ikke ved at gøre sådan der. Okay, Axel. Men nu kan du gøre det, fordi at nu har den noget at koble sig fast på. Sådan der. Så skal jeg henter. Jeg henter lige en redstone torch. Jeg tror, jeg har en. Nej, det har jeg ikke. Vi redstone ligger her. Har vi ikke noget træ? Jeg har noget træ. Jeg har en lever. Laver du en nu? Jeg har eller en. Hvad? Jeg har en. Jeg laver et dangerous arbejde, jeg render rundt midt ude på Nu skulle du meget gerne se over for lava. Så nu når vi putter noget i enderchestet, så bliver det suget over i den kiste. Yep. Så det er faktisk altså, ja. Så den fungerer, så nu skal vi ned og lave det der opsugningspliderplader dernede. Ja, så det der ideen er, at vi skal have et system, som gør, at som dernede i the end tager lava, putter det i spande, sender spanden afsted. Heroppe skal vi have en, der sender spanden ind i noget, som laver energi. Tager spændende tilbage til the end, altså tilbage i enderportalen. Skal det tilbage igen? Ja, spændende skal jo tilbage, sådan, så det bliver ved med at køre rundt. Ja, så det er en cyklus hele tiden, ja. For ellers så laver vi 300 spændende. Men lad os tage et skridt ad gangen. Lad os så, sørge for, at vi har en, der suger lavaen op i de der store aflange glas, man kan få. Og så skal vi have sådan en klikker, der så tager det, og så fylder det op i en, sådan så det bliver en lavaspand. Okay, så vi skal lave nogle, hvad hedder det, nogle beholder, hvad hedder de? Jeg laver tanks, jeg. Tanks eller sådan noget. Dem går jeg gerne med at lave. Jeg tror faktisk bare, de hedder tanks. Tanks? Den der, man bruger til at suge olie op med, hvad er den hedder? For den kan man også, det er den, man skal bruge til at have lave også. Der, tank. Okay, det er faktisk bare glas, man skal bruge. Nå, det er bare glas? Ja. Okay, ved du, hvad den der hedder, man skal suge olie op med, Axel? Altså, som man også kan bruge til at suge lave op med. Det er vel bare en pump. En pump? Ja, jeg laver noget glas. Hey, hvordan stager man til pump? Jeg har endda diamond transport pipes, sådan så hvis vi skal bruge delene på et tidspunkt, hvilket vi jo skal. Ja, men hvordan stager man til pump? P-U-M-P, tror jeg det er. P-U-M-P? P-U-M-P. Der er mange forskellige, det må være den der, vi skal bruge. A pump. Der er altså tre forskellige slags pump. Dobbelt tjek lige for ham, Axel. Okay. Ikke fordi jeg ikke stoler på dig, Peter, men jeg stoler ikke på dig. What? Der er tre. Nå, hvis man bare skriver pump, så er der tre. Mm. P-U-M-P. Det er rigtigt nok. Mining well. Giver den pump. Mm.
Jeg tror, det er den grønne af dem, Axel. Den grønne af dem? Ja, det tror jeg. Jeg ved det ikke. Det... Jeg ved det sgu heller ikke. Jeg tror, det er den der, hvad hedder det, den midterste af dem. Den midterste af dem? Ja. Prøv at lave sådan en. Mining well. Okay, skal jeg lave mining well? Så laver jeg... Prøv det. Så laver jeg nogle... Der skal du også bruge det der, hvad hedder det, de der, jeg havde tænkt mig at lave med glas. Så skal de have nogle glas. Ja, jeg tænkte det, ja. Mit svær er lidt tør for... Få det ind og reparere det og tage det andet. Ja, men jeg skal bruge en masse iron. Jeg skal bruge glas. Jeg tager noget af alt det iron, vi har her, og så bruger jeg det op i ovnen, og så bliver det bare fucking brændt. Så du vil slå det ihjel? Hvad har det gjort dig? Det er der. Det lever, det ånder. Det skal bare dø. Det er præcis. Okay. Men maskinen virker. Eller... Det her, det virker. Har vi tændt på begge? Jeg kan det stadigvæk. Ja, de er begge. Bare gå ned, John. Ja, de begge er tændt, men laver den stadigvæk den der bog der den gang imellem? Jamen, de rører frem og tilbage, men jeg er helt sikker på, at de, hvis vi slukker maskinerne, så til sidst vil de alle sammen ryge afsted. Ja, det gør de nok også. Altså, det vil undre mig. Oi, for kikærlighed, Ej. Hello, my little friends. Nå, jeg laver det der... Ja, det kommer vi igennem på et eller andet tidspunkt, ja. Det regner det med. Der er ikke noget, du bliver sendt tilbage helt i maskinerne eller sådan noget. Nej, jeg kan ikke tage noget der. Ej, jeg tror lige, jeg gør sådan lidt, det bliver sådan lidt... Gør lidt længere indad, så vi ikke bare løber lige langs slaben hver eneste gang. Mange af de her tanke skal vi lave? Skal jeg bare lave helt vildt mange af dem? Ja, det gør jeg. Lave et stykke eller sådan noget måske. Nej, lav 9, fordi jeg skal bruge en af dem. Ja, det var så lidt flere. Det er fint. Nej, jeg skal lige se, hvor meget det der jern er færdigt allerede nu. Så jeg kan komme i gang. Thank you. Først så skulle jeg lave en jernpickaxe. Så nej, så godt. Og en okay. Jern. Hvor er du henne, Peter? Jeg er ovenpå. Jeg er lige ved at lave de der. Okay. Ikke så meget lave dem. Okay. Stupido. Gør det over i projektetablet, så bliver det liggende, ja, når du går ud og sådan noget. Okay, det gør jeg nu. Jeg ligger sådan en tank til dig der. Thank you. Jeppe, vi skal også have lavet noget beskyttelse, sådan så at selve maskineriet dernede ikke bliver ødelagt af en knast. Yes, der skal vi jo bare bruge sten. Ja, eller glas. Jamen altså sådan... Ja, lad os i hvert fald, sten. Altså i hvert fald sten, det kan den ikke ødelægge. Når den skyder. Cobblestone eller normal sten? Jeg kan ikke huske, hvilken en af dem. Jeg tror vist bare, det er cobblestone. Så, Axel, vi har lavet den pump. Den er finish. Må jeg se den? Den der gris var ikke så glad for mig. Har jeg gjort dig, gris? Så tror jeg bare, at vi så skal have nogle waterproof pipes. Transport pipes. Ved du, om de her, hvad hedder det, om tankene skal stå oven på et eller andet? Nej, jeg tror bare, de kan stå lige hvor det med, hvor man sætter dem. Okay. Lad os gå ned og test. Let's try something out. Men vi skal have nogle waterproof, transport pipe. Lad os lave stone waterproof pipe. Der skal vi bruge pipe waterproof, som vi laver ud af cactus green. Har vi noget cactus green? Cactus green? Cactus grøn. Er det ikke noget med, at vi bor lige ved siden af en ørken, så vi kan da hurtigt skaffe noget kaktus? Jeg kan se kaktusene her, jeg kan løbe hen. Og hente en kaktus. Så laver jeg de lige rør. Måske har jeg allerede de rør, jeg skal bruge. Stone. Ja, så skal jeg bare bruge stone transport pipe, hvilket jeg allerede har på mig. Fantastisk. Så jeg skal egentlig bare bruge det der for at lave dem til waterproof. Du skal bare bruge det der kaktus. Og så skal jeg også, vi skal bruge en, bare bruge en redstone engine til at pumpe det der. Du havde en før, Axel. Der lå en redstone engine her. Ja, Axel. Hvad? Kaktusser. Jeg har kastet kaktusser til dig. 3 stykker, må der være nok. Vi kan bare lave nogle flere, jo. Hvordan laver man kaktus green? Det virker igen. Strømsystemet virker igen. Fedt.
Hvordan lavede jeg det der? Hvorfor tabte den lige pludselig ud der? Hvordan lavede det her cactus green? Så skal jeg koge, ja, den her, er det sådan en... Den er i gang med noget, så... Jeg svæver og er fri som fuglen. Godt, jeg bare tage den, Axel. Nå, skal jeg bare tage den? Okay. Ja, fordi det var faktisk bare det test med. Det var meget, der gjorde det. Fint nok, vi skal bruge det der. Og give den strøm igen. Men, jamen, hvis du så er færdig med dit der, kan du så lave den det her, her færdig? Ja. Jamen, det er det, jeg havde tænkt mig, at jeg ville sætte strøm til det hele igen. Ja, okay, fair nok. Så der mangler vi nogle macerators. Der mangler to macerators. Nej, der mangler også noget her. Jeg ved ikke, hvad det hedder, nok ingen macerator. Det var en, det er en electric furnace. Ja. Tror jeg, den tror jeg, vi har. Nå, okay, vi skulle... Det der tager længest tid. Er du færdig, Axel? Med dit? Ja, vi skal have noget mere, hvad hedder det, noget mere kaktusgrøn. Kan du så ikke bare lave noget? Det gør jeg nu, så. Nu har vi masser af kaktusgrøn. Jeg lægger lige en herinde. Ja, færdig. Og så skal vi... Lav kaktusgrøn om til, hvordan fanden gør man det? Åh, oh, ej, hvad er det, den bliver ved med hele tiden at tabe ud, når jeg klikker, hvis det er for grund af forfilterende. Kom her, lille gris, jeg ved, du giver bare, dig. Jeg putter det der bare ind i et noget specielt. Shepherd crafting, hvad betyder det? Shape crafting? Ja. Det betyder formet crafting, men jeg ved ikke, hvad det er i forbindelse med. Men det er bare, når jeg skal lave den der pipe waterproof ting, så... Pas! Den siger bare, nej, den siger bare, at jeg skal putte den her. Skal jeg bare putte den der? Nå, okay, det er meget nemt. Så. Det var fordi, den ville have det skulle ligge et specielt sted, i stedet for... Og så, så putter vi bare sådan en der, der, og sådan en der. Så, jeg elsker vores system, jeg har lavet her, det er fucking fedt. Når det her kommer til at køre via ordentligt rigtigt, så er det bare... Kommer til at larme på mig, så de der macerators, det er bare sådan noget... Det er tech-kit jo, så... Nå, er du færdig med dit aks, så skal vi ja, ned i... Ja, lad os prøve at gå ned og kigge, hvad vi kan lave. Hvad... Der er jern! Indskud de der jetpack egentlig. Hvor meget strøm har mine rigeligt? Ja, mine er halv faktisk kun. Nå, fuck it. Det er også rigeligt, sådan... Lomme regner, kom her. Jeg skal bruge dig. Altså, vi træder lidt varsomt, når man kommer ud her. Og så sidder det. Ja, lomme regner. Og dog har vi lavet ikke. Jeg er sikker på noget. Så jeg har sat den her, ikke? Så, ja. Pumpen skal vel ud i det store hav herovre. Ja. Så her, Peter. Kom herover til mig. Jeg har lige udvidet fladen lidt mere. Hvad skal jeg med dem der? Det er stone waterproof pipe. De skal jo hen til den. Du skal på en eller anden måde lave en platform ud. Et stykke ud. Okay. Så de kan suge lava. Som kan suge lava. Ja, jeg arbejder på det. Skal vi lige sove hjemme? Skal vi sove? Jeg har ingen idé om, hvordan vi... Den skal nok også lidt op i luften, Peter. Men det gør ikke noget. Ja, det... Det er lidt eller en lille blå bordplatform. Yes, flere glowstone. Nå. Hvor fanden er min glowstone? Kan de lige ligge der? Ja, jeg arbejder på det også. Okay. Jeg tror, de skal sidde sådan der. Må det ikke være nok? Altså, eller skal den helt ned i? Jeg tror, at, hvad hedder det? Altså, selve den der, hvad hedder det? Den her, ikke? Sådan der. Den er nede. Prøv at se, den her, den skal jo være på en eller anden måde hænge ud over, sådan så at den begynder at køre. Den kører sådan en pumpe ned. Det er waterproof på, det er helt... Prøv at se, kan du sætte en... Kan du... Har jeg en sten eller et eller andet? Jeg har noget jord. Hvad er det, du vil? Kan du kaste noget af det der cobblestone til mig? We don't use drugs in our business. Så kan du se... I den ene side, der er der udtræk. Og den anden side skal den have strøm. Hvor? Det kan jeg ikke se. Kan jeg ikke se herovre, der ligner, der er sådan en elektricitet. Skal vi ikke bygge platformen lidt større?
Jamen, det kan du ikke, Axel. Jo, så tager du alt lavaen, jo, så tager den jo ikke noget. Suger den ikke noget. Åh, den er allerede stukket sådan en ned. Hva? Må jeg komme væk, så du... Nå, kan... så vi skal slet ikke bruge de der burde. Jo, det er det, altså, når man har pullet... Ja, men ikke sådan, som jeg har sat dem. Nej. Når du har pullet noget ind i pumpen, så... Okay, hvordan skal, hvor så skal jeg så hive det ud fra? Ja, det er det, jeg ikke ved. Fuck this. I'm going back. Det er det, du ikke ved. Er det ikke bare op? Jeg tror, det er ude i siden, faktisk. Siden? Og jeg ved ikke, om den kører, hvad den kører på, den her. Den skal have noget strøm. Jamen, har du den der engine der? Ja, jeg tog en redstone engine med. Ja. Men åh, jeg bygger de der sådan nogle tanks herovre. Kast mig lige redstone engine så. Og redstone. Redstone? Nå, jeg har 7 redstone. Men så skal du flytte det der rør herhen til. Ja, men jeg ved ikke, hvad side det kommer, om det kommer op fra, eller om det kommer side fra, eller... Jeg tror, det kører ud i siden. Jeg ved ikke engang, om den der virker til den maskine. Til den der heller ikke. Jeg vil lige bygge det ene rør lidt længere, fordi ellers lige pludselig ligger der lava på jorden i en kæmpe klump. Så begynder det at blive svært. Jeg tror, det er ude siden, det kommer. Nå, men hvis det er ude siden, det kommer, så læg lige mærke til det. Nu prøver jeg lige at bygge det her. Selvfølgelig skal vi have et waterproof tree. Det er jo træ. Det ved jeg slet ikke. Skal du have sådan et træting der? Ja, et waterproof tree pipe. Fordi ja. Træpipes, det kan man overhovedet lave det. Det kan man godt, ja. Og så skal jeg løbe tilbage hen til sådan et. For det ser ikke ud som om, der sker så meget lige nu i hvert fald. Det kan også være, at det er den helt forkerte slags... Pump. Elektricitet, ikke? Det kan det også være, den skal have rigtig elektricitet. Så ved jeg ikke, om der er en måde, man kan sende trådløs elektricitet til nettet. Eller også, så skal hvorfor jeg lade... Hvorfor kan jeg høre dig som en eko-aksel? Det ved jeg ikke, fordi der er en eller anden. Nej, hvorfor skulle man høre mig eko? Ikke dig eko, men man kan høre det igennem dig. Kan man høre Aksel igennem min? Ja. Hold kæft, Aksel. Prøv at sige noget, Aksel. Hallo. Ja, nu kan jeg ikke høre det. Man kan bare høre det. Man kan bare også høre det der. Man kan også høre mig. Ja. Man kan også bare høre det der grums der i baggrunden. Sådan, og så lige pludselig var det bare væk. Det er vi ikke. Fuck. Ikke noget med at begynde at beskylde hinanden og angribe hinanden og død og ødelæggelse. Jeg hader dig hjemme. Det ved jeg ikke. Gør du? Okay. Jeg høster bare min nød. Jeg høster bare farmen. Jeg er bare farmhøster. Hvad er du? Så skal vi jo også have en redstone engine mere. Hvordan er det med at lave en redstone engine? I spawner, som jeg ved ikke hvad. 1-6. Det er 3 glas piston. Piston. Glas havde jeg lavet. Jeg havde noget glas på mig. Uh,
Jernbar. Kover. Jeg har faktisk jern. Kover. Kover. Nej.